Jeg hørte klokkeslaget. Jeg vil gerne byde velkommen til den ugentlige spørgetime, og det er i dag, torsdag den 12. juli 2018. Og der var en, der spurgte mig, er der ikke noget om, der er kommet en ny bog? Jo, der er kommet en ny bog. Den 5. maj 2018 udgav Martinus Institut en ny bog med titlen Grand Cursus, det evige verdensbillede. Det er en bog på 460 sider. 460 sider. Og der er 76 symboler. Inte 77 symboler, utan 76 symboler. Og det var meget usædvanligt, at Martinus i 1955-56 afholdt et kæmpe kursusforløb. Han skrev om det i et kontaktbrev i 1955-55, og der skrev han, at han ville gennemgå hele verdensbilledet med alle dets principper og i alle detaljer fra A til Z. Og det bliver formentlig den eneste gang, han har ville gøre det. Og han ønskede, det skulle optages på bånd, for senere at blive overført til grammofonplader og i bogform. Og når den kommer ud i bogform, vil det lette studiekredsarbejdet meget, både i Danmark og i udlandet. Og mærkeligt nok, så har det altså varet 62 år, inden den kom ud i bogform. Men det skete altså den 5. i 5. 2018. Og det, der er så usædvanligt ved det, det er jo, at det er talesprog, og det er meget nemt at gå til. Og jeg har allerede fået mange reaktioner på bogen, at mange synes, det er så dejligt let at læse. Fordi når han taler, så er det enkle sætninger, og han taler direkte til publikum. Så jeg har hørt flere sige, at de har svært ved at læse de lange, komplekse sætninger i livets bog, men de har meget nemt ved at læse de her relativt korte sætninger. Og det synes jeg også er fantastisk at have sådan en kursusbog, hvor man får hele verdensbilledet, og ikke mindre end 76 symboler. Så det kan jeg da også anbefale som introduktionsbog, og jeg har hørt både her i området her omkring Klint og Nykøbing Sjælland inde i København, er der nogen, der har været hurtigt ude af startblokkene og lavet studiekredse allerede her til efteråret i Grand Cursus. Han kaldte kursus for det evige verdensbillede i 55-56. Men så i 1963 så udgav han første symbolbog, den havde netop titlen Det evige verdensbillede. Og næste år i 64 kom anden symbolbog, så kom det hen ad vejen. Så kan man jo ikke rigtig kalde det det tredje verdensbillede. Nå, hvad er det, det hedder? Nej. Han kaldte sine symbolbøger for det evige verdensbillede. Men før han skrev dem, kaldte han faktisk det her kursus for det evige verdensbillede. Så ville det blive forvirring. Det evige verdensbillede, er det symbolbøgerne eller det noget andet? Men så havde han i et brev til en islandsk oversætter, Vigni Andresen, også kaldt det for Grand Cursus. Altså et stort kursus. Og jeg kunne godt forestille mig, at når Martinus han bliver kendt meget engang, så vil man også omtale ham som en Grand Danois. En stor dansker. Men ellers så er det jo en spørgetime, så jeg vil gerne høre om deres spørgsmål fra salen. Og så plejer det at være sådan, af hensyn til tolken og af hensyn til nogle af tilhørende, så bed spørgeren tale ind i mikrofon. Og John, han er meget hurtig, jeg så ham ude og løbe kondiløb, så han er meget hurtig til at komme rundt med mikrofonen. Jeg vil spørge, er det kun i dyreriget, at vores manifestationslæmer er opbygget med læmer ind i læmer, altså uendeligt derindad, eller gælder det også for alle vores seks manifestationslæmer? Ja, altså vi har jo de der manifestationslæmer, det er de seks grundenergilæmer. Og om man er opbygget af læmer, der er opbygget af læmer, der er opbygget af læmer. Og det er der også en problemstilling, der interesserer mig. Der er også et symbol nummer 7, som hedder livsenhedsprincippet. Og jeg opfatter, at det er sådan lidt i den retning, det går med, om det er liv inden i liv, inden i liv, inden i liv. Og i princippet så siger Martinus jo, at alt liv er opbygget af liv inden i liv, inden i liv, inden i liv. Men jeg mener alligevel, at der er en forskel, når vi dør. Når jeg er her, så skal jeg være opbygget af animalske organer, der skal være opbygget af animalske celler, der skal være opbygget af animalske molekyler. Planter, de er opbygget af vegetabilske organer, vegetabilske celler og sådan og sådan. Så det vil sige, her på det fysiske plan er jeg fuldstændig afhængig af, at jeg har levende organer og levende celler. Men det mærkelige er jo, når vi dør, så skal vi ikke bruge den fysiske krop mere. Vi skal ikke bruge hænder og fødder. Vi går ind i en elektrisk verden, ind i en magnetisk verden. Og det kalder Martinus faktisk for en mineralsk verden.
Fordi det er jo ikke plantematerie, og det er ikke dyrematerie. Det er ren elektricitet. Hvad er elektricitet? Er det vegetabilsk eller animalsk? Nej, ingen af delene. Det er en ren mineralsk materie. Og den kropsform, man får på det åndelige plan, det er de tanker, man har. Man kan vise sig i den kropsform, man vil. Så se du fra en vis synsvinkel, nu skal jeg passe på med, hvad jeg siger, men så er man ikke så afhængig af det der livsenhedsprincip på det åndelige plan, fordi at man har jo en mineralsk krop. Altså det hele er mineralsk, derfor behøver det ikke at være bygget op af levende celler i levende organer. Men nu, når du spørger om det der, så en anden ting, jeg straks associerer til, det er en artikel, som Martinus har skrevet, de kosmiske kræfter bag verdensgenlysningen. Det er en meget lang og en meget interessant artikel, og den er i artikelsamling 1. Der er lavet sådan en artikelsamling med 45 Martinus-artikler, der er den som nummer 40. Og der siger han nemlig noget interessant i forhold til de der manifestationslegemer. For så siger han så, for eksempel, når jordkloden er blevet så teknisk og videnskabelig, og vi har gjort så store opfindelser, så er jordklodens åndelige legemer jo vokset, altså dets intelligenslegeme er vokset. Og så kommer den interessante oplysning. Så siger han, at så er der også inkarnerede kristusvæsner fra visdomsriget i jordklodens åndelige legemer. Og det vil jo faktisk også sige, når kloden bliver mere og mere human og mere og mere kærlig, så vil der også være flere kristusvæsener fra de rigtige menneskerige, som inkarnerer i jordklodens åndelige legemer. Det er næsten det eneste sted, jeg har fundet. Men jeg tror også, det var det, dit spørgsmål går lidt på. Videnskaben og teknikken kan jo være så stolt af alle de opfindelser, de har gjort. Men i den artikel forklarer Martinus, det ville de ikke kunne have gjort, hvis ikke det var sådan, at der var kristusvæsener fra visdomsriget, altså hvis ikke det var høje intelligensvæsener, som var inkarneret i jordklodens åndelige legemer, og så kan man så altså få inspiration af dem. Så se på det niveau, så er det klart, at hvis jordklodens følelseslegemer vokser, så kommer der flere kristusvæsener fra de rigtige menneskerige. Hvis jordklodens intelligenslegemer vokser, så kommer der kristusvæsener fra visdomsriget. Hvis dets intuitionslegemer vokser, så inkarnerer der altså kristusvæsener fra den guddommelige verden i jordklodens åndelige legemer. Så han siger jo så også, at vi jordmennesker under døden, så er vi i jordklodens åndelige legemer. Så ellers så er man jo fri af sted, tid og rum på det åndelige plan. Det er jo tanken, det er bølgelængder. Men han er alligevel inde på, at vi hører lidt til jordklodens åndelige legemer. Og hvis man, selvom det er den åndelige verden, så er vi alligevel som mest på bølgelængde med jordklodens åndelige legemer. Og på den måde, så bliver de jo bygget op af det. Og det må jo så også betyde, at hvis jeg nu forbedrer min intelligens, så må det også inkarnere nogle mikrovæsener, som har intelligens. Så på den måde, så er svaret vel på det, du siger, altså at så er det jo også, der skal jo være bære af det, ligesom der er organer, celler og molekyler, så må det jo også være nogle mikrovæsener. Hvis intelligensen vokser, så må der jo komme nogle mikrovæsener i den ene og den anden og den næste spiral, hvor der kommer mere intelligensenergi. Jeg tror, hvor det var det sådan det, du tænkte på. Ja. Der er en heroppe. Der er to heroppe. Jeg har et spørgsmål. Jeg vil sige, en par dage siden, der han foredrag, der hedder et internationalt verdenskrig. Nej, ja, verdensrige. Men det var, der var national styring af jordkloden. Det er jo det, jeg tænker på. Det er om cirka 3.000 år, så er det nu med, at krig er for mennesker, eller det der. Men det er nu med, ved den tid, der er nu mennesker, der styrer jordkloden, altså national styring. Men det er jo det, hvad er navnet af de mennesker, type styring? Jeg tænker på, om det kan være, der kommer mand af Martinus hernede, eller også, hvad er det for en menneske, der styrer jordkloden? Ja. Ja. Og navnet af dem, ja. Ja, det forstår jeg udmærket. Spørgeren har altså hørt et foredrag, hvor det blev talt om skabelsen af en international verdensregering. Og der skal jo så også nogle mennesker, der skal være med til at styre denne verdensregering. Og så er så spørgsmålet lidt om, hvordan styrer man det, og hvad er det for nogle mennesker, der kommer til at styre det. Og Martinus har jo skrevet ret detaljeret om det i 4. kapitel i Livets bog, bind 1. Og det hører til indledning, og det hedder jo 1. internationalt verdensrige under skabelse. Og der skriver han jo vældig meget, og hvis man vil, så kan man næsten sige, at 4. kapitel af Livets bog, bind 1, det er Martinus' politiske manifest.
Og man valgte på et tidspunkt ligefrem at lave det som et særtryk, og det kunne man så udlevere til kommunister og socialister og anarkister. Men så en gang imellem, så skriver Martinus jo, at det er under den guddommelige skabelsesimpuls, og det er guddommelige skabeprincip. Og så er det selvfølgelig mange af de her ateistiske, materialistiske kommunister og ateister, der er stået af. Og så var der på et bestyrelsesmøde, nu er det sådan lige en lille svinggærn, jeg laver her, et bestyrelsesmøde, hvor et af bestyrelsesmedlemmer sagde, det betyder det så, at vi ikke skal lave det fjerde kapitel som særtryk mere, fordi det har ikke været den bedste sælger. Og så svarede Martinus, det kan jeg da ikke vide, det vil fremtiden vise. Og det synes jeg var rigtig interessant alligevel, at der er nogle gange, når han bliver, hvordan skal være i fremtiden, så bruger han ikke sin kosmiske bevidsthed på at undersøge det, men han er fleksibel og siger, ja, det kan jeg da ikke sige, det vil fremtiden vise. Som supplement til fjerde kapitel kommer der rigtig meget i fjerde bind af livets bog, og det handler jo meget om kosmisk kommunisme, og det er jo der, hvor han går ind og siger, at Jesus han er jordklodens første og største og mest fremragende kommunist, og at det nye testamente, det er kommunismens evangelium, og der søsætter Martinus det her udtryk med kosmisk kommunisme. Og der skitserer han jo egentlig også verdensregeringen og verdensstaten. Men så har han i andet symbolbog tegnet et symbol over det internationale verdensrige, og det er det, I kan se helt nede i krogen her i foredragssalen med gul-grønne farver. Og der skriver han så også rimelig meget om skabelsen af dette internationale verdensrige. Men det er jo et rige, hvor man har afskaffet den private ejendomsret, man har afskaffet alle landegrænser, alle mennesker har fælles husholdning, og vi er jo altså blevet kommunister, ligesom de var de urkristne. Det vil altså sige, man lever efter Kristusprincippet, man vil hellere give, end man vil tage. Og Martinus går jo ind på det her med fællesvalutaen. Det bliver ikke euro eller dollar, det bliver én menneskelig arbejdstime. Og alle menneskers arbejde er lige meget værd. Og hvis man så, nu hører jeg, det er noget med Ronaldo, han skal sælges for flere milliarder kroner fra en klub til en anden klub. Hvis det var et rigtigt menneskerige, så fik han sin arbejdskvitteringer ved at spille fodbold. Og hvis der var en, der lavede en stor opfindelse, så er det ikke noget med, at man tjener milliarder på patenter. Han får lov til at arbejde med opfindelser, og så får han sine arbejdskvitteringer ved det her. Nogen, de vil måske hellere passe børn, eller de vil slå græsplæne, eller hvad nu skal laves. Så der er ikke sådan noget med, at man kan få arbejdsfri indtægter. Det er forfærdeligt. Man kan kun betale med personligt præsteret arbejde. Det bliver så altså sådan en verdensstat. Der skal så også være en verdensregering. Og der siger så Martinus, at i fremtiden, så skal man ikke vælges til at være politiker. Der skal man uddannes til at være politiker. Og det synes jeg også tit, det er både pølsemænd og mavedansere, der bliver valgt ind i Folketinget, som bliver sat til at lave Danmarks budget for næste år. Og der er også mange andre. Så i fremtiden mener jeg også, at det vil blive mere fagmennesker, det vil blive mere videnskabeligt, og det vil blive mennesker, der har forstand på det, som vil blive sat til det. Og så kommer jo netop det, der du er inde på i dit spørgsmål. Hvem bliver så de mennesker, der kommer til at sidde i verdensregeringen? Hvordan kan vi nu være sikre på, at de ikke tager magten og laver diktatur osv.? Og Martinus siger, de mennesker, der ikke vil have magt, det er de bedst egnede til at have magt. Og Martinus, han bruger selv det udtryk i stykke 7 af livets bog, at han i al ubeskedenhed havde oplevet den absolute evige sandhed. Og så følte han det som en pligt at fortælle mennesker om det, fordi det var ikke nogen andre, der havde skrevet om det. Han følte det som en pligt at gøre det. Men han sagde, at han kunne have haft et meget mere behageligt liv, end at stå frem og sige, jeg har den evige sandhed, og gå i brischen og skrive bøgerne og leve på den måde. Men han følte, det ligesom var, altså det er ikke en sur pligt, det var selvfølgelig en kær pligt. Og sådan vil det så også være med de mennesker, der kommer i verdensstaten. Dernede på symbolet har han tegnet verdensstaten med blå farve. Og det betyder, at det er mennesker, som har kosmisk bevidsthed, eller har fået kosmiske glimt. Og de lever jo, de har jo Kristusprincippet i hjertet, og det er det at sale og give end at tage. Og det er jo hellere at tjene andre end at blive tjent. Så det vil jo sige, at det bliver meget, de mennesker vil slet ikke have magt, og det er jo så dem, der overhovedet ikke vil have magt, der skal have magten. Der var en svensk politiker, desværre kan jeg ikke huske navnet, men han talte i klartekst, han sagde, hvis man ikke vil have magt, så har man ikke noget at gøre i politik. Hvad sysler man med ind på Christiansborg? Hvad sysler oppositionen med? Vi skal vælte regeringen. Vi skal tage magten. Så det er jo virkelig en magtkamp.
Og Martinus har også været lidt inde på det i forbindelse med, hvordan den her sag skal styres og ledes, eller rettere, hvordan Martinus Institut og Martinus Center skal ledes. Og der ønsker han jo virkelig at undgå, at enkelt personer skulle få meget magt, og så er det jo så det her cirkulationsprincip, en ny ind hver år og en ud. Og der siger han jo så netop også, altså jeg skal lige sige, han siger, dengang Martinus var klar over, at han stod i køen til et højere tilværelsesplan, så ønskede han, at hans bestyrelsesmøder skulle optages på bånd, og så siger han til bestyrelsesmedlemmer eller rådsmedlemmer, som det hedder nu, at de skulle bare spørge om alt muligt, for det er jo jer, der skal føre sagen videre. Og der er så 7 års båndoptagelser, hvor han fortæller om, hvordan det skal struktureres. Og der siger han jo gang på gang, de mennesker, der vil have magt, de er ikke egnet til at have det. Og det lyder måske mærkeligt, men sådan her inden for sagen, så synes han ikke, at man skulle have demokratiske afstemninger. Det kunne være, at der var en foredragsholder, som blev meget populær, men han var jo en værre Laban eller en værre Bavian. Men hvis han var populær, så kunne han jo altså få stemmer og sådan noget. Så derfor ønskede Martinus altså, at bestyrelsen skulle være selvsupplerende, og så skulle man jo kigge efter nogen, som ikke ville have magt. Og sådan bliver det så altså også i verdensstaten. Jeg ved godt, når man fortæller om det, så er der mange, de er utrolig skeptiske til, hvad det bliver for nogen, der kommer der at sidde der. Men det bliver altså de højst udviklede, og de har ikke engang selv lyst til at være i regeringen. Men når de bliver udpeget til det og så videre og bliver spurgt om det, så vil de gøre det af pligtfølelse. Men, og det er i virkeligheden ubehageligt at have magt og skal styre andre mennesker. Og han skriver også i livets bog, Benedikt, om de højst udviklede mennesker på jorden. Det er nogle ligevægtsmennesker. De har en meget fin balance mellem følelse og intelligens. Dem træffer man mest i små og beskedne stillinger. De er håndværksvenner og kontorbude og assistenter osv., for de har ikke lyst til at have magt. Så sådan skulle de så kunne styres. Og det vil gå i mange etaper. Man skulle ikke vente på en verdensregering i 3.000 år. Og Martinus fremhæver, efter første verdenskrig fik man Folkenes Forbund, altså der kom fredsforhandlinger. Man fik i 1920 den internationale domstol i Haag, sådan en fredsdomstol. Og eller efter 2. verdenskrig i 1948 fik man jo lavet FN, og efter de kommende krige ville man så også få endnu større verdenssammenslutninger. Og Folkenes Forbund og FN, det er fostre. Og han har sagt, at det sted, hvor det er nemmest at få en international aftale, det bliver i afrustningsforhandlinger efter de kommende verdenskrige, som vi kan opleve inden for de næste 100 år. Så mener han godt, at man på globalt plan kan blive enige om at forbyde et hvert land at have sin egen hær. Til gengæld så skal der oprettes et verdenspoliti, og så skal landene jo skære stærkt ned på deres forsvarsbudget. De behøver bare sende en lille procentdel til verdensstaten, og så garanterer verdenspoliti for sikkerheden. Omtrent som der her i Skandinavien, der behøver de enkelte borgere ikke selv at have skydevåben. Det, man skal tage telefonen og ringe til politiet. Og sådan skal det så også blive med landene, og det kan man nogenlunde blive enige om. Det sværeste, det bliver nok at opgive den private ejendomsret og gå ind for, at vi skal have fælles husholdning. Så det kommer lidt længere ned. Jeg kan også i vores studiegruppe tale vel lidt om, at det her med CO2-udledningen og klimaproblemerne, det er jo også ret epokegørende, at nu sætter landene sig ned for at løse et globalt problem. Og når man så sidder og arbejder med sådan et globalt problem, så er man jo godt i gang med den her verdensregering. Og vi ser, det er jo helt fabelagtigt. Nu kan man kommunikere i princippet med et hvert menneske på hele kloden, som har adgang til nettet i alle lande. Det er jo helt fantastisk. Så jordklodens nervetråd er ved at vokse sammen. Så var der et spørgsmål her på anden række. Det drejer sig om bøn, og ja, om, hvad hedder det, som jeg har forstået det, lige før vi skal til at sove, så kan det være en god idé at foretage en indre ransagelse, ja, og lave noget tilgivelsesarbejde og bønsarbejde. Kan du komme ind på den, ja, model der? Ja, altså der blev jo talt om, at det skulle være godt at bede, og især at bede, før man skulle sove. Og så kunne man jo så ransage sig selv og gå dagen igennem, og for at se, om det kunne, ja, man kunne sove bedre, og om jeg kunne komme lidt nærmere ind på det. Og det kan jeg godt, og det er jo altså direkte et råd fra Martinus. Det er et godt råd fra Martinus, og så fortalte han bare, hvordan han selv gjorde det. Og han sagde jo, at han levede i konstant bøn. Og han bad, altså var i så at sige, i samtale med guddommen hele tiden. Men når dagen sluttede, så havde han en hovedbøn. Så havde han altså den store bøn. Og det var jo, hvis Martinus, han, det siger han jo tit, når han skulle holde for, og det glemte jeg selv i dag. Nå, Martinus siger, før han går til talerstolen, så beder han til Gud om, at han ikke må sige noget forkert, at han ikke må komme til
misinformere folk. Han sagde, når han satte sig til at skrive, så bad han om, at han måtte skrive det rigtige. Hvis han skulle køre i bil, så bad han om, at han ikke måtte være skyld i, at der skulle ske nogle ulykker. Hvis han hørte en ambulance, så kunne han bede for, at den syge, der var i ambulancen. Og jeg hørte også en lille historie om den danske politimorder, Palle Sørensen. I 1966 så var der en mand, der hed Palle Sørensen, som dræbte 4 politibetjente. Og så næste morgen sagde Martinus, den stakkels mand, nu er hele den danske befolkning på nakken af ham. Nu er hele den danske befolkning imod ham. Og så bad Martinus for den stakkels mand. Og det minder jo næsten også lidt om det, Martinus har skrevet i bogen Påske, hvor Judas jo blev fortvivlet over, at Jesus blev korsfæstet, og Judas gjorde selvmord. Og der har Martinus så skrevet et kapitel om Judas møde med Kristus i dødsriget. Og der er det jo det er så rørende der, hvor Jesus altså tilgiver og taler med Judas. Der var en mand, der har oversat bogen fra dansk til esperanto. Han var en meget dygtig esperantist, men han kendte ikke til verdensbilledet. Men han måtte indrømme, at han kom til at græde, da han læste om Martinus beskrivelse af Kristus møde med Judas der i dødsriget. Så derfor er det også meget rørende, at Martinus også ligesom havde blik for sådan noget, at der faktisk var et kæmpe mentalt tryk på manden, fordi at alle 5 millioner danskere vidste, at han havde gjort det, og så var der det der pres på ham. Så når Martinus så kommer til sin hovedbøn, så går han hele dagen igennem. Og det er så også det, han anbefaler, at man selv gør. Og man kan jo godt dele det i 2 dele. Det er alle de behagelige dele, og det er alle de ubehagelige dele. Og det kan man så gå igennem. Og så tænker man på alle de behagelige ting. Det var tak, fordi jeg fik lov til at sidde og snakke med nogle hyggelige mennesker på caféen. Tak, fordi at jeg har haft dejlig solskin ude i naturen. Og så kan man prøve at gå dagen igennem, og det er en mental hygiejnisk god foranstaltning, at man takker for alt det gode, man har oplevet. Og det kan de fleste gå med til. Det lyder da meget logisk, at man skal være glad og taknemmelig for alt det. Men det er meget godt at markere det. Og så kommer så det næste, at så skal man ifølge Martinus, han kan anbefale det i hvert fald, at man takker for alt det ubehagelige, man har oplevet. Og vi møder jo meget besvær, men det er jo vores eget, der kommer tilbage. Og det kommer kun tilbage, fordi livet vil forvandle mig til et kristusvæsen. Det er da et herligt projekt. Tak for det. Og jeg har sit sagt i min fordrag, at man skal takke for alt det ubehagelige. Man skal takke for sygdomme og besvær. Så var det en gang, så sig mig, hvor har Martinus sagt, at man skal takke for det onde og det ubehagelige? Og så har jeg fundet et sted i anden symbolbog. Nu kan jeg ikke lige huske sider og stykkenummer, men der har han altså været inde på, at man skal takke for det. Og der var også i vores kompendium, hvis et menneske har den opfattelse, at der er noget, der er forkert i livet, noget, der er indrettet forkert, så har man en forkert indstilling til livet. Og netop altså, hvis man synes, der er noget forkert i livet, så dræner de livskraftbatterierne. Og han har jo også skrevet den her artikel, den unaturlige træthed. Og det, der giver den unaturlige træthed, det er, at man føler sig uretfærdigt behandlet. Man føler, at man er martyr. Og det aflader livskraftbatterierne, og det giver så i første omgang udslag i en unaturlig træthed. Meningen med søvn er, at man skal blive udhvilet, og hvis man har brugt sig selv fysisk og er fysisk træt, det kan repareres med hvile og med søvn. Men det findes en anden form for træthed, som ikke kan repareres med hvile og søvn. Og det er netop den unaturlige, fordi den træthed kommer af, at man føler sig som martyr, man er offer, og i dag er det jo også meget konspirationsteori, og jeg synes også, at der er meget martyr i det. Det er hver skyld i indvandrerne, det er frimurernes skyld og jødernes skyld, og de der rige amerikanske familier, det er dem og dem og dem, der er skyld i det. Og der er en mand fra Sverige, fra Malmø, som engang skrev til Martinus om, at han var syg, og bad om Martinus hjælp. Og så skrev Martinus, at han kunne altså ikke helbrede ham. Det hørte ikke med til hans mission, men han kunne måske give ham nogle gode råd. Og der taler han meget om livskraftbatterierne. Og tanker af glæde, tilfredshed og lykke, det oplader livskraftbatterierne. Og hvis man så har det som et ritual, før man går i seng, man takker for alt det behagelige, man har oplevet, man takker for alt det ubehagelige, man har oplevet, og glad og tilfreds, jamen så er det jo noget, der oplader livskraftbatterierne. Og det er jo der, man skal hen. Og det er nu bare noget, jeg selv plejer at sige, at hvis man har god samvittighed, så sover man godt. Men ellers så har Martinus jo også været inde på, at det er nemt at gå over på den åndelige verden, hvis man er på bølgelængde med den åndelige verden. Og hvis man er sur og vred og gnaven, og måske ligefrem selv, når man dør af selvmord, men altså, så er man jo ikke på bølgelængde med den åndelige verden. Og derfor er det svært at gå ind i den åndelige verden. Så hvis man har
tanker af lykke, glæde og tilfredshed, så er man på den åndelige verdens bølgelængde, og derfor glider man altså meget nemt ind i den åndelige verden. Og der er også mange, der siger, at de læser en kosmosartikel eller hørt Martinus foredrag, og så kommer man i helt anden sindstilstand, og så bliver man jo netop i, så kommer man på den åndelige verdens bølgelængde, og derved er det godt at falde i søvn. Og så vil jeg også måske lige sige, at der er et gammelt ord, der siger, man kan ikke forhindre en fugl i at sætte sig på sit hoved, men man kan forhindre den i at bygge rede. Og der er Martinus jo så meget inde på, man kan måske godt få en forkert tanke en gang imellem, men den skal ikke have lov at bygge rede. Og det er for eksempel martyriums tanker og andre tanker. Han siger, at man kan gentage nogle tankemønstre, så de ligefrem bliver et mentalt fængsel. Og jeg mener også, at der er nogle moderne neuroforskere, der siger, at hvis man gentager en bestemt tanke for mange gange, så bliver der dannet sådan en hel motorvej heroppe i hjernen, altså med de neuroner, hvor den kører. Så derfor skal man være forsigtig med at opøve utilfredse tanker, forkerte tankemønstre. Og hvordan kan man så undgå det? Jamen, hvis man tager lidt fat i det hver dag med sådan en procedur, så kan man jo undgå, at fuglen bygger rede på ens hoved, at man ligesom har det sådan god mental hygiejnisk. Det er ligesom med haven, hvis man ikke lurer i 2 måneder, så vokser haven jo efter. Men hvis man går og lurer lidt en gang imellem, så er det jo meget nemmere at holde, og sådan skal man så også prøve at holde sine tanker lidt på ret køl. Og det kunne man så netop gøre ved at gå dagen igennem og være glad og taknemmelig for alt det behagelige, og være glad og taknemmelig for alt det ubehagelige. Jeg har bare lige en lille anekdote, jeg kan næsten ikke lade være med at fortælle den. Dengang jeg var barn, så legede jeg med naboens børn, og de bad bordbøn. Og jeg kan bare huske, at jeg synes, det var så pinligt. Altså, jeg sad sådan og krummede til, altså, fordi du er ikke vant til det med at bede bordbøn. Jeg synes, det var så pinligt. Og så står jeg så her i min foredrag og siger, man skal takke for frugter og bær. Hvad har dyr og mennesker gjort for, at der findes frugter og bær? Ingenting. Så man skal jo være glad og taknemmelig, bare man kan spise en banan. Og nu er jeg så faktisk kommet til selv at bede bordbøn, ikke? Fordi, at, som Martin har forklaret, mennesker og dyr har jo ikke gjort noget for det. Og det bliver serveret de mest vidunderlige frugter. Det er ikke bare intelligent design, det er også kærligt design. Og derfor kan man så også godt være taknemmelig for det. Og så er jeg jo selv, så sidder jeg jo selv i fedtefaget, fordi så er jeg også selv begyndt at bede bordbøn på den måde, at man takker naturen for alt det dejlige. Det er jo også mentalt hygiejnisk vældig godt at få øjnene op for alt det gode, vi oplever. Men den store yogaøvelse, det er at være taknemmelig for, at man får sin karma og får lov at se et spejl af sig selv, for at man kan komme videre i udviklingen. Du sidder og lurer med mikrofonen stadigvæk. Har du mere på? Ja, jeg har en om, hvad hedder det, noget, som man kan kalde soulmates, eller ja. Hvad hedder det? Sjælevenner, eller? Ja, og så har jeg hørt noget om, at, hvad hedder det, at de mennesker, vi møder i det her liv, er ofte, altså, der kan være en gruppe, man sådan føles med op igennem livene, og så har hørt noget om, at når man ofte når man møder mennesker igen og igen, så kan det være, fordi man har haft konflikter med dem, og så har man mulighed for at få det forløst, og når det er forløst, så kan man ligesom give slip på hinanden. Ja. Men der kan også være noget med nogle mennesker, som man er meget, meget tæt på, og som man bliver ved med at følges ad med, og for eksempel en soulmate, hvor man ligesom er meget tæt på hinanden. Ja. Kan du lyse lidt på det? Ja, altså det er sådan et engelsk ord, det bliver spurgt en soulmate, altså det er vel en sjæleven eller en sjælefrænde, som man sagde i gamle dage, et menneske, som man er særlig meget knyttet til, og jeg ved godt, der kom også lidt ind, der er skrevet en bog, jeg ved ikke, hvad den hedder, men det er sådan noget, jeg skrevet om sådan sjælegrupper og karmiske grupper, en engelsk bog, hvor der er sådan grupper måske af 40-50 mennesker, der inkarnerer sammen, og så bliver det jo også sagt i foredragen en gang imellem, at tanker, eller som er stærkt had, kan binde folk sammen, for det problem skal løses, og også tanker af passioneret forelskelse kan binde folk sammen. Så der er sådan lidt forskellige ting. Men Martinus går ikke så meget ind på de der enkelte detaljer, men der er dog visse små punkter, der kan belyse det lidt. Da jeg gik i skole, så skulle vi jo læse de islandske sagaer, Njáls saga. Og det er jo utroligt. Det er jo litteratur, der er 1000 år gammel. Og hvad handler alle de der islandske sagaer om? De handler om slægtsfejder. Den ene slægt er i krig med den anden slægt. Og det kan de faktisk være i århundreder. Og så har Martinus sagt, man kan godt inkarnere i den samme slægt flere gange. Og så kan man også lige frem, han har slået mig ihjel, nu slår jeg ham ihjel, nu slår han mig ihjel. Så det er ment. Men det er ikke sådan en kosmisk analyse, han har skrevet om. Og netop de der slægter, de var jo lidt andre. De var jo forskellige. Og den ene slægt så sådan på det, og den anden så sådan på det. Og så inkarnerer man jo den samme slægt, fordi man inkarnerer jo der, hvor man hører sammen med dem. Så har han også nævnt noget, som han kalder for folkeånd. Han har nemlig et meget specielt sted i livsbog, bind 4,
stykke 1505, skrevet om dansk folkeånd, svensk folkeånd og norsk folkeånd. Og der gør han så gældende, altså at nordmændene, de har altså noget til fælles. Det er sådan en vis fælles folkeånd, som faktisk også gør, at det kan give sig et fysisk præg. Så jeg har også indtryk af, at han i det stykke skriver, at det ligefrem også kan give sådan lidt med udseendet eller ens fremtoning. Og svenskerne er jo lidt anderledes end danskere. I ved godt, forbud i Sverige og alle de der regler, og man må ingenting og sådan noget. Og så har der sådan en svensk folkeånd, og så inkarnerer de jo der. Nej, de er gode og ordentlige. Det er danskerne, det er sådan laissez-faire, who cares, vi gør bare, som det passer, og det hele flyder, og ikke nogen discipliner. Nej, men altså, du kan se, der er forskel mellem de forskellige lande, og det har han, jeg er meget overrasket over, for ellers så tror jeg, det er Steiner og teosofi, de taler jo så også måske om folkesjæl og hvilke nationer, og alt sådan, man har. Det kommer Martinus praktisk talt ikke ind på, men der er lige det der sjældne sted, hvor han skriver om dansk, norsk, svensk folkeånd. Og så bliver man jo tiltrukket til det sted, hvor man passer ind. Og man sidder ikke i den åndelige verden og vælger, hvor man vil ind. Jeg har engang nede i Tyskland lånt en bog, det hedder den anden kausalverden, og så kunne man rigtig vælge, vil du ned og være balletdanser, eller vil du være atomfysiker, eller vil du være politiker, eller mange millionærer. Og sådan fungerer det altså ikke, at man kan sidde ligesom på nettet og bladre i katalogerne. Men selve inkarnationsprocessen foregår fuldstændig automatisk. Den går altså instinktivt. Så får man simpelthen de bedste forældre, man kunne støve op i hele universet. Så kan man ikke lade være med at tænke, gud, kan de da ikke finde dem bedre? Men når man siger sådan noget, så er det mangel på selverkendelse. De forældre, man har fået, det er simpelthen de bedste, der kunne støves op i hele universet, fordi der kan man repetere sin evige fortid, og man får jo på en måde også noget karma. Og har det været en svær barndom, så er det jo fordi, man har haft nogle svære liv, som man skal repetere og komme igennem. Men jeg er måske selv sådan lidt kritisk til selve begrebet, den der sjælefrænde. Fordi han siger, når vi er enpolede, så er vores kærlighedskapacitet så lille. Vi kan kun elske ét væsen af modsat køn. Det er jo godt nok ikke ret mange. Men nu er der nogen, de er mere udviklet. De kan elske naboens kone og genboens kone og et par stykker på arbejde. Så ser man jo straks, at sympatikapaciteten er vokset. Og det er fordi, vi er ved at blive mere og mere næstekærlige. Og til sidst, så skal vi faktisk, når vi er helt dobbeltpole, kunne elske alle mennesker lige så meget, som vi før bare elskede den ene. Så vi er altså på vej. Men nu håber jeg, I forstår, at jeg lavede lidt sjov med det, fordi Martinus siger, at det er ikke altid så godt, at den nye sympati blander sig for meget ind i det seksuelle. For så får vi jo utroskab og skilsmisser osv. Nogle gange kunne det være godt sådan at holde det lidt ude fra hinanden. Så det vil sige, at nogle gange, så tager man noget af det gamle fra dyreriet med ind i New Age, eller med ind i spiritualiteten. Og derfor er der så mange, selv inden for moderne åndelige bevægelser, som er meget optaget af at finde sin. Det er måske ligefrem sådan også, jeg ved ikke, sådan det spejlbillede i en af det modsatte køn. Altså det er os to der. Ellers så må det jo være noget mytisk i, at det møde, det er ikke en derude, så er det et møde inden i en selv. Så er det ens maskuline og feminine pol, der smelter sammen. Men altså vi kan ikke tage far og mor og onkler og tanter med ind i det rigtige menneskerige. Der er ikke nogen som helst familiedannelse. Og de mest udviklede lande i verden, det er der, hvor familiestrukturen er mest undermineret. Hvordan kan man så klare sig? Så skal man have en statsmagt og social velfærd. Så skal staten overtage pleje og så videre af syge og gamle der, hvor. Så hvis man sådan vil prøve at lave en skala for, hvor udviklet de forskellige lande er, så vil jeg sige, sådan de der længst tilbagestående, det er faktisk dem, hvor familiestrukturen er så stærk, så man faktisk er afhængig af at have mange børn og børnebørn for at være sikker på, at man kan få til alderdom og penge og forsikring. Og det er jo så også meget enpolet, når familien er det, der drejer sig allermest. Og han taler også om en udvikling fra at leve i forældreglæden til at leve i skabeglæden. Og nogen, altså, de har mange børn, og de er glade for det, og det er deres hovedinteresse. Det er meget fint. Vi er sådan midt imellem. Men nogle mennesker, de arbejder for deres job, for deres karriere, for deres interesse, og så er de jo blevet mere skabevæsener. Så jeg vil alligevel sige, at det har ikke den store fremtid, det der med soulmates. Det er altså for begrænset. Og det er jo nærmest ligesom at skulle i en spændetrøje, man kun må elske en. Når man nu har sådan en kærlighedskapacitet, så er det jo næsten at komme i fængsel, at man kun må elske en af det modsatte køn.
Men han skal lige en tredje ting, jeg vil sige. Det er i Livets bog, bind 5, hvor han skriver menneskets seksuelle forvandling, så skriver han, at en forelskelse og en sympati kan være så stærk, at mand og kvinde kan være gift med hinanden 3-4 liv efter hinanden. Men så er det seksuelle udlevet, så er det ikke nogen seksuel spænding imellem dem. Og når der ikke er nogen seksuel spænding imellem mand og kone, så kan de faktisk godt føde som søskende, skriver han til den store overraskelse. For der er jo ikke nogen seksuel spænding imellem søskende. Men nu om dagen, så bliver folk jo trætte af deres partner efter 20 år, 10 år, 5 år, 2 år, 1 år, nogle måneder osv. Så er det tit, at det er blevet lidt rutine at have sex med den person. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve det, og det var også spændende med den person. Men, så vi degenererer, vi har ikke evnen til at holde os til en partner i så lang tid. Og så kan man så se, hvilket land er kommet længst frem i den seksuelle degeneration. Og jeg er gammel fysiklærer, så jeg går meget op i måleenheder. Og svenskerne, de har en lykkelig periode, og den kalder de for en smekmånad. Jeg vil kalde det en kærtegnsmåned. Så det vil sige, at nu oppe i Sverige, så kan de godt have en lykkelig periode på helt op til en måned. Og tyskerne, de taler om noget, det hedder flitterwoche. Og det vil altså sige, at så er det målet, at man kan have en lykkelig periode på en uge. Men Danmark, de er helt nede på hvedebrødsdagene, hvor det er lykkeligt. Så der er det bare nogle få dage. Så derfor er danskerne altså dem, der er kommet længst frem i udviklingen. Men Martinus taler faktisk også om, at i den åndelige verden, at der også er sex, så er der bare aura-seksualitet. Han forklarer, at det kan være en ung mand og en ung kvinde, de knuger og krammer hinanden. Det er som om, de vil gå ind i hinanden. Men det kan de ikke, fordi den fysiske krop forhindrer dem i at gå ind i hinanden. Men på det åndelige plan har man ingen fysisk krop. Så kan sådan at to ånder eller engle, de kan altså simpelthen overskygge hinanden. Så er det to elektriske felter, der går ind i hinanden. Og det sker jo alle perlemors farver, udladning og sfærisk musik. Så siger han, så bliver sex ikke noget, der foregår i skammekrogen. Så bliver det i fuld offentlighed. Så er det ikke om bag ved buskerne, om bag ved hegnet og for nedrullede gardiner, så er det i fuld offentlighed. Og til den tid, der vil man faktisk gerne have en ny hver gang. Og det er jo klart, der er jo millioner og milliarder af engle. Hvorfor, det kunne da godt tænke mig at prøve det og tre og det og det. Men han mener jo, meningen med seksualiteten, det er, at det skal være til gavn, glæde og velsignelse. Og så er det jo så, hvis der egentlig bliver jaloux, enten eller der ulykkelige forelskelser, utroskab, eller der er en tredje partner osv., det er ikke seksualitetens formål at fremkalde tårer. Og så siger Martinus om de her humane mennesker, som han i Livets bog, bind 5, kalder H-mennesker. De vil hellere selv afstå fra at få en seksuel tilfredsstillelse, end at de vil skade nogen med deres seksualitet. Men nu er jeg lige begyndt at holde et helt andet foredrag. Men han har også nogle gange været inde på det der med, at hvis der er et ung par, de er passioneret forelsket hinanden, men de må ikke få hinanden. Og førhen så kunne forældrene forhindre det. Og så siger Martin, det går ikke i det lange løb. Og det har også været en bog eller en Hollywoodfilm, det hedder Stormfulde Højder, Wuthering Heights, eller hvad nu den hedder på engelsk. Og det er jo et par, det er passioneret. Og hvis man ikke får hinanden, så er det jo eneste, man går og tænker på, det bliver mere passioneret. Der er sådan nogen, der siger, hvis man bor i et hus, du må gå ind i alle rum, alle skab, du må undersøge det hele, men den der dør må du ikke lukke op. Man kan jo ikke, når man går rundt i det hus, for det eneste, man tænker på, det er jo, hvad er der inde bag ved den dør der? Og sådan er det jo så også, at hvis de kan blive ved og ved og ved med at forhindre en i at få den elskede der, så vokser passionen jo, så vokser jo sulten, den bliver ikke udløst. Og så siger han, så får de hinanden i næste liv. Så det vil altså også sige, glødende forelskelse, passioneret forelskelse, binder mennesker sammen. Og så er det, han siger, det er ikke godt at blive alt for forelsket, for det ender jo som regel med en katastrofe, altså i form af ulykkelig forelskelse eller jalousi. Ja, det var sådan lige, hvad der faldt mig ind, sådan lidt spredehavl, der havde lidt med emner at gøre. Ja, nu kommer John med mikrofonen. Det kan så være, at en kunne lukke en dør op, måske det kunne give lidt ilt. Jamen, det er lidt et spørgsmål til det her med abort. Ja. Fordi jeg forstår det sådan, at når ægget og sædcellen mødes, så kommer der en lille eksplosion, og så sker inkarnationen.
og Martinus har sagt, at derfor fremprovokeret aborter, så går man ind og ruder lidt ved livets mening, ikke? Ja. Hvad så med de spontane aborter? For man ved jo, at en femtedel af alle graviditeter ender med en spontan abort inden, tror jeg, 8. uge. Ja. Hvad er meningen med det? Hvad sker der der? Ja. Jamen, der blev altså spurgt ind til det her med aborter, og der er jo så altså provokerede aborter, og så findes der også spontane aborter, og det bliver fremført, at en femtedel af alle aborter, det er naturlige aborter, der kommer ind for de første, alle graviditeter, inden for de første 8 uger, der endte en femtedel af graviditeterne med en naturlig abort. Ja, jeg skal måske lige sige, nu går vi ind på det her med verdensstaten. Og så siger Martinus jo, at verdensstaten kan jo kun fungere, ved at komme nye verdensborgere til. Så derfor vil verdensstaten jo gøre, hvad den kan, for at der kan komme nye borgere og verdensborgere ind og bære det. Og han siger så, at i fremtiden vil det overhovedet ikke være nødvendigt at vælge en abort på grund af mangel på penge, mangel på uddannelse, mangel på bolig osv. Tidligere har samfundet jo været sådan, hvis en ung pige på 16 år blev gravid. Hun kunne ikke se nogen udvej. Hun kunne ikke få job. Hun har ingen sted at bo. Hun kunne ikke betale selv for det osv. Så der vil samfundet jo i fremtiden gå all in. Og samfundet vil simpelthen gøre alt, hvad de kan for, at der er ikke nogen, der skal få foretaget en abort på grund af sociale forhold, på grund af økonomi og uddannelse og alt sådan noget. Så det vil jo måske nok kunne nede, det er jo forfærdeligt, at vi lever i sådan et samfund, at der er nogen, de kan ikke se anden udvej end at vælge en abort. Og jamen, når det er en naturlig abort, så er det jo, som det skal være, men så spørger du som, hvad er det så til for? Og det kan der så være forskellige grunde til. Jeg vil jo mene, at mennesker, som har levet meget forkvaklet, altså helt afsporet og sygdomsagtigt osv., kan have mistet så meget livskraft og har levet så afspurgt eller forkvaklet, at deres inkarnationsforsøg ikke lykkes i første omgang. At det faktisk er altså en følge af, at de har haft en helt forkvaklet levevis i tidligere liv. Men hensyn til moren, så kan jeg jo måske ikke sige hvorfor, men altså, det må da være en meget traumatisk oplevelse i hvert fald at få sådan en abort. Og så i kraft af den oplevelse, så spiller den en stor rolle, så kan det jo måske være svært for mig at sige, hvilken betydning det har, men altså, det kan da også, hvem ved, det kan da også være, at det har haft noget at gøre med, at hun har foretaget en provokeret abort en gang tidligere og fået en påmindelse om det. Han har også været, nu du spørger om, hvad med aborten, så har han jo i en af bøgerne, hvorfor dør et barn, hvorfor skal børn dø? Ja, det er der mange grunde til, siger han. Og selvfølgelig kan det være noget med, at barnet selv har levet forkert i tidligere liv, og de har levet på en eller anden måde, så det berøver dem deres livskraft. Det kan også være, at man selv som voksen ikke har kigget ordentligt efter sine børn. Sådan så, at man faktisk er mere eller mindre skyld i, at børnene er døde, fordi at man sendte dem ud og lege på en klippeafgrund, eller man satte dem ud og lege ud på molen en dag, det var orkan, eller hvad ved jeg. Altså, man skal jo passe på sine børn, ikke? Og hvis man kan sige, hvis der er nogle voksne, som ved deres uopmærksomhed har været årsag til, at barn dør, hvorfor skulle de så ikke kunne få karma for det? At de så også selv kunne komme ud i lykke, fordi de ikke har beskyttet dem. Og det kan jo også være, altså, at det har en stor betydning for forældrene, at det måske næsten har større betydning for forældrene at miste et barn, end det har for barnet i sin egen udvikling. Og det er jo meget traumatisk at miste et barn. Og ja, jeg ved ikke, altså, jeg kunne godt måske alligevel være fristet til at sige lidt, altså om, at også lidt med soulmate, og det her, det er mine børn. Jeg har også fået en del spørgsmål fra nogen, som har mistet et barn i det her liv, ikke? Og de er i den grad besat af tanken af, at de vil have det der barn igen, og hvor hurtigt kan det inkarnere, og hvis jeg bliver gravid igen, kan det barn komme tilbage, og ligesom, det skal være absolut det der barn. Ligesom det, jeg skal have. Jamen, der er jo milliarder af kønne mennesker i verden. Hvorfor skal det bare lige være den eneste ene? Så derfor vil jeg så også nogle gange sige, at man skal ikke lige præcis være bestemt på, at man vil have en bestemt. Det skal jo mere være. Nu er der en sang, jeg kan ikke huske, jeg er ikke god til tekster, men det er en eller anden, der synger sådan en popsang. Velkommen til verden her. Hvem du end er, velkommen til verden her. Hvad? Maria Stens, og det er jo virkelig vise ord, så det er ikke sådan, nogen de bliver sådan helt, jeg skal møde mit barn igen, og det betyder så meget, og så videre. Jamen, man kan ikke bestemme over andre, man må tage til takke med det selskab, man får.
Og nogle gange så vil man jo næsten binde folk, og det er jo lidt uheldigt, at man føler, at børnene er min ejendom. Min ægtefælle er min ejendom. Og det gælder det om, vi skal jo give fri, han siger lige frem i en definition. Kærlighed, det er at give fri, så vi har ikke nogen ejendomsret om det, så derfor skal man heller ikke være så besat af tanken om, at det der barn, som er dødt, skal komme tilbage. Men det vil det gøre, hvis det er sjældige bånd. Det er jo klart, hvis faren har banket sin dreng, så bliver en anden gang, så er det jo drengen, der bliver far, og så banker han ham, og så banker de hinanden. Og så en dag, så siger sønnen, jeg vil ikke banke mine børn, som min far gjorde. Og så kommer man ud af det. Men det er jo klart, og det er der også, har jeg set mødre og teenage-døtre, det er jo rene rama krig der i hjemmet. Og de har altså et karmisk udstående. Og det vil blive ved med at stå på, indtil man siger, jamen min mor var sådan over for mig, men sådan vil jeg ikke være over for mine børn. Så bliver det jo opløst. Så al fjendskab og så videre, det skal jo opløses ved venskab. Og så vil også al passioneret forelskelse blive udløst ved hvem man bliver venner, men det er, altså det mest smertelige ved, at børn dør, det er, at det kan være nogle børn, som man føler sig meget stærkt knyttet til, meget mere end til andre. Altså, men man måske ligeglad med de døde, men det der, det var ens yndlingsbarn, det var det, man elskede allerhøjst her på jorden, ikke? Og så forsvandt det. Og det hører jo også med i den generelle uddannelse til at blive mental suveræn. Martinus siger, Jesus var mental suveræn. Og han siger jo ganske enkelt, det er ikke noget, man kan bestemme sig for. Det er et udviklingstrin, som ligger meget højt. Og der skal man være villig til at give afkald på hvad som helst. Man skal kunne give afkald på alt, uden at blive sur og vred og gnaven. Og tænk sig, Jesus, han blev pint og plaget med tørne kroner og pisk i 9 timer. Han fik slået søm igennem hænder og fødder, og han kunne ikke bevæge sig på korset og drikke. Altså 9 timers tortur, og så går han i forbøn for bødlerne og siger, fader, forlad dem, for de ved ikke, hvad de gør. Tilgiv dem, og han beder, om de må få kraft og styrke, når det kommer. Når man ser sådan nogle pædofilisager eller tortursager i fjernsynet, så er det jo klart, at man er på offrenes side, og man synes, de der bødler, det er nogle forfærdelige nogen. Så det var jo lang tid, inden vi kan bede for vores fjender. Det var lang tid, inden vi kan tage en korsfæstelse, uden at blive sur og fornærmet. Men man skal komme dertil, at man er villig til at give afkald på, hvad det skal være. Man skal være villig til at give afkald på sin partner, den højst elskede. Det kan ske ved skilsmisse, og det kan ske ved dødsfald. Men man kommer ud i situationen, og man skal lære til sidst, at man skal være villig til at give afkald på hvad som helst, på sit højt elskede barn, på sit højst elskede partner. Man har ikke ejendoms- og ret til nogen. Og det er så, fordi man vil eje, og man vil have. Og det er altid smerteligt at miste. Men medicin mod det, det er, at man ændrer kurs og siger, hvad kan jeg gøre for andre? Hvad kan jeg give for andre? Hvem kan jeg være noget for? Hvem kan jeg give selskab osv.? Og så opøver man gradvist den der mentale suverænitet, som gør, at man kan tage de der, nu hvor du ved godt, du starter med tab af foster, men det kan også være tab af børn og tab af ægtefælle. Du spurgte bare, hvad kan meningen med det være? Du må, har du mikrofonen stadigvæk? Ja. Nej, men jeg gentager. Ja. Ja. Det, altså, det bliver sagt, at det var jo allerede en femtedel inden for de første 8 uger. Og hvad kan vi nå at lære? Det er jo meget kort tid. Jamen, når det er meget kort tid, så spilder man heller ikke så lang tid. Hvis man endelig skulle til at tælle, hvad det er mest effektivt, sådan reinkarnationsmæssigt set, så siger Martinus, at vi repeterer tidligere liv i fosterstat. Vi repeterer tidligere liv i barndom og ungdom. Vi repeterer op til, vi er 30 år. Så kan man selvfølgelig sige, at hvis man så bliver 35 år, så har man kun fået 5 år i det nye liv. Så de første 30 år sådan næsten spildt. Men alligevel, hvis man har repeteret en ting 17 gange, og nu har repeteret den for 18. gang, så ser det da lidt bedre. Men det er jo ikke så økonomisk, som hvis man bliver 90 år. Så har man repeteret i 30 år, og så har man lært noget nyt i 60 år. Men altså, hvis nu børn og fostre dør, de kommer meget hurtigt igen. Der er en båndoptagelse, hvor Martinus siger, hvis et barn dør 1, 2, 3 eller 4 år gammel, kan det komme igen inden for det samme år. Så på den måde, det sker jo hyppigt og mange steder, men hvis jeg må bruge den ord, så spilder man ikke så meget tid på projektet. Og så skriver han jo også noget dejligt i den her bog, det hedder Gennem dødens port. Der skriver han, hvordan det er at dø som barn, som ung, som voksen og sin alderdom. Og det bedste, det er at dø i sin alderdom. Men børnene,
de har ikke de store problemer med at dø. De kommer lige fra den åndelige verden, og de kommer over til eventyr, fortæller og pædagoger, og de får fortalt historier osv. Og de lever jo næsten også i forvejen i sådan en slags eventyrs verden, og når de dør, så går de over i en eventyrverden. Martinus har i et foredrag sagt, at man kan ikke være i den åndelige verden mere end 100 år imellem to fysiske liv. Det har han ligesom sagt. Det er også ligesom, man kan jo ikke lægge sig ned og sove, og så vågner man op. Gud, er det gået 3 dage? Jeg har rigtig nok sovet over mig. Altså, man kan måske sove 8, 10, 12 timer, men der er ligesom grænse for, hvor lang tid man kan sove uden at vågne op. Og så er det så, hvis man er naturmenneske og dyr, og ikke har så mange åndelige evner, så er man heller ikke så lang tid i de åndelige verdener. Jo flere åndelige evner man har, jo længere tid kan man være i de åndelige verdener. Jo mere kærlighed man har, jo længere tid kan man være i det rigtige menneskerige under diskarnationen. Jo mere intelligens man har, jo længere tid kan man være i det åndelige tilværelsesplan, visdomsriget. Jo mere intuition man har, jo længere tid kan man være i den guddommelige verden. Så jeg vil mene, at Martinus siger, at hvis man dør af alderdom og er rimelig åndeligt eller intellektuelt udrustet, så kan man godt være lige så lang tid på det åndelige plan som på det fysiske plan. Men generelt vil det nok være lidt kortere. Og med hensyn til soldater, og især det jo der med 1. verdenskrig og 2. verdenskrig, hvis man bliver dræbt som soldat 16, 18, 20 år gammel, siger han i et foredrag, så kan man komme tilbage for en 5-6 år eller 7-8 år. Og det er jo til at forstå nu om dagen, hvor vi skal oplade vores mobiltelefon og vores computer. Hvis den er totalt afladet, så tager det lang tid at lade den op. Hvis den kun er halvt afladet, så går det hurtigere med at få den opladet. Og når vi dør, så skal vi have livskraftbatterierne opladet. Og dør man så som barn og ung, den er jo ikke nået at blive afladet ret meget. Derfor går det jo hurtigere med at få det opladet. Men dør man midt af dage og træt af alderdom, så det er faktisk det bedste, man kan dø ved, at al energien er brugt på batteriet. For der bruger Martinus den vending, så dør man af alderdom og ikke af sygdom. Det er sjovt, han har den sondering. Mange dør på grund af hjertestopper, og det er noget med nyrerne og næverne og sådan noget. Men det helt ideelle vil faktisk være at dø, fordi livskraften forsvinder. Altså så vil man faktisk kunne dø uden sygdom, men simpelthen fordi, at strømmen er løbet af. Jeg kunne godt lide den her reklame med Duracell-kaninerne. Det var en reklame for Duracell-batterier. Og så satte man nogle kaniner til at spille på trummen, og så var det jo nogen fra andre firmaer, de der kaniner, de gik hurtigt i stå, men dem, der havde Duracell i ryggen, de kunne blive ved med at stå og trumme i lang tid. Og det kan også have lidt at gøre, når du spørger om livslængde og sådan noget. Hvis man har levet meget forkvaklet og afsporet i tidligere liv, og nedbrudt på en måde sin livskraft, så bliver man faktisk født med reduceret livskraft. Og det gør så også, at så kan man ikke leve så længe. Men altså har man det sundeste og det bedste, det er jo at dø af alderdom en lang række liv efter hinanden. Fordi det er jo ligesom, hvis vi kun sover 2 timer og 3 timer og bliver forstyrret og skal flyve til et andet kontinent, og der er jetlag og sådan, og det er bedst at være i en fast rytme. Og det er absolut det optimale og det bedste at dø af alderdom. Det er det mest naturlige. Ligesom det er godt at gå i seng på samme tid hver dag og stå op samme tid og have en ganske fast søvnrytme. Det tager på energien og kraften, hvis man sover meget uregelmæssigt. Og det kan altså også godt forstyrre reinkarnationscyklus lidt. Men det kan jo være med seksuelle afsporing, det kan være med alkohol, det kan være med droger, det kan være mentale sygdomme. Der kan være så mange ting, som gør, at man nedbryder sine livskraftbatterier. Og det gør så også, at det nedsætter livslængden. Jeg vil jo så nu for det her eksempel med Duracell-batterier og de andre batterier sige, at jeg mener, vi er faktisk født med et bestemt livslængde. En maksimal livslængde. Altså, vi har muligheder for at leve så lang tid, indtil strømmen er brugt op. Og der bliver vi ikke født med lige meget med de samme batterier. Og det kan jo også godt være, at hvis man så har lidt af unaturlig træthed i flere liv, og været martyr og beklaget osv., så bliver man altså også født træt. Der er en i Roskilde, han har lagt mærke til, at jeg taler om unaturlig træthed i halvdelen af mine foredrag. Og det er så også, fordi det har været et stort motiv for mig. Jeg følte mig meget træt. Og hvis man så altså næsten sådan som barn og unge, og så altså tit føler sig meget træt, så er det jo noget, man har med sig. Så har man altså ikke så meget strøm på livskraftbatterierne. Og det kan jo også godt være, at af en eller anden grund, nogle af de børn og de der fostre ikke har haft så meget livskraft med. Jeg skal måske også lige sige, at der findes et spørgsmål og svar med Martinus, hvor han siger, altså hvis man er årsag til en abort, så kan man selv blive til en abort.
Og der siger han så, at næste gang man skal ind, så kommer man ind med et lille tab af energi. Og han siger, at fremtidens læger, de vil kunne se, hvem der er abortbørn. Men han sagde ikke, hvad symptomet var. Men det kunne måske være sådan lidt undervægt eller på en eller anden måde. Men han mente altså, at man ville kunne diagnostisere længere frem i fremtiden, at nogen ville komme ind med et svagt handicap eller energitab, og det var altså abortbørn. Og det er jo klart, det er jo ikke bare kvindens ansvar, det er jo også mandens ansvar, for det er jo lige så mange drengebørn som pigebørn, der ender som abort. Så... Og når Martinus skriver om skytsengle i hovedværket og bøgerne, hvis I søger på martinus.dk på skytsengle, så taler han næsten udelukkende om forældrene som de fysiske skytsengle. Han går ikke så meget ind på at skrive om skytsengle i de åndelige verdener, men han nævner det ret ofte i foredragen, så kommer det lidt mere, men han taler meget om, at forældrene det er skytsengle, og han kan jo ikke anbefale abort. Og han mener også, at samfundet vil komme til at gøre meget, meget mere for at undgå abort. Men altså naturlig abort, hvem kan gøre vi det? Så det kan man så ikke gøre noget ved. Men altså, man kan i hvert fald sige, at alle de lidelser og smerter, der er forbundet med det, det giver medlidenhed, og det giver medfølelse, det giver humanitet og kærlighed. Så de ubehagelige oplevelser, det er jo noget, der bringer en videre i udviklingen. Det er godt nok varmt, og klokken er ved at være tæt på 8. Ja, men så vil jeg sige tak for i aften, tak for interessen.